Jamen, vi fik da i hvert fald gang i debatten. Nu skal vi helt ned bagved. Nyt spørgsmål. Værsgo. Jeg hedder Søren Christian Dana Save Lund. Og jeg vil gerne sige, at de 27 danske småøer er en meget vigtig og værdifuld del af mit Danmark. Og derfor er jeg meget optaget af, hvordan jeg kan medvirke til, at de ø-samfund får bedre vilkår. Og på tavlen, der står der, det skal fortsat være attraktivt at bo, arbejde og drive erhverv på de danske småøer. Og der er en anden ting, som også jeg er optaget af, og det er den overgang fra betinget overførselsindkomst til ubetinget basisindkomst, som jeg tror er nært forestående. Og jeg vil gerne stille et spørgsmål bredt til alle, der er til stede her i dag, at hvis vi forestiller os, at Folketinget inden for en nærmere fremtid åbner op for den transformation, kan man så forestille sig, at de 27 danske småøer får status som frizoner, således at de får mulighed for at gennemføre den transformation over en valgfri periode. Tak.